Det var rigtig tidligt om morgenen. Godmorgen! Min mor vågnede med et sæt og var rigtig morgenfrisk. Nej, hvor er det godt vejr i dag! Som hun plejer. Ej, hvor er det godt vejr! Men hvorfor gik hun over til vinduet? Hun synes jo altid, det var godt vejr. Godmorgen! Så, vi skal på stranden i dag. I dag, så synes hun, det var så godt vejr, at vi skulle tage på stranden. Og jeg tænkte bare, mor, tag på stranden. Vi er i februar måned. Det er koldt, og vi kan blive syge. Og din sommerkjole. Nej. Og din... Hvad siger du? Vi kan altså ikke tage afsted, det er fedt. Jo, bikini. Hun kastede bare tingene over til mig, at jeg skulle have min solcreme med. Mor, solcreme. Vi kan jo blive solbrændte, tænker jeg bare. Vi skal på stranden. Så gik hun over for at tage sin læbestift på. Den var pink. Virkelig pink, og hun havde det i hele hovedet. Men når min mor var i det humør, var der simpelthen bare ikke noget at gøre. Jeg skulle bare tage med. Men der skal vi skal pakke. Jeg var på vej til stranden. Det er mig, der sidder der i cykelvognen, som I kan se. Og ja, det er min mor, der cykler cykelvognen. Nej, hvor var hun bare pinlig. Hun syntes, solen skinnede rigtig meget, og det var varmt, selvom det var isende koldt. Folk gik rundt med tykke jakker, hue og tørklæde. Hun grinede af dem, der havde det på. Bare der var mig, der havde så meget tøj på. Håber bare virkelig ikke, der var nogen, der så mig. Vi var på stranden. Min mor prøvede at finde et godt sted, vi kunne ligge os. Hun fandt et sted, hvor vi kunne slå os ned. Hvor dejligt. Sådan. Skål. Hun sagde jo, nå ja, vi skal huske, at du skal have solcreme på, ellers bliver du solskoldet. Faktor 70. Det er det allerbedste, man overhovedet kan få. Okay? Hun smurte mig i et meget tykt lag. Jeg sagde, mor, det er rigeligt. Det er nok, vi behøver ikke mere. Bliver du heller ikke forbrændt? Det er da overhovedet ikke godt. Så begyndte hun at sige, at jeg skulle gå i vandet. Ej, det synes jeg simpelthen bare var for koldt. Jeg prøvede altså at tale mig fra Skal det. du bade? Du har din nye bikini på. Er det ikke bare en Men det kunne jeg bare ikke. Er det ikke bare en badedyr? Hvis der kom nogen forbi, så begyndte hun bare at prøve at flirte med dem, selvom hun ikke kunne finde ud af det. Det var hun jo elendig til. Toodaloo! Og hun råbte bare lige pludselig til mig, bad nu. Mor, det var så koldt at bade i. Jeg gik op for at prøve at vise hende, hvor koldt det var, og hun skulle gå med ned og prøve det. Nej, gå sådan med ned. Nej, Hvad siger du? det ville hun ikke være med til. Hun skulle ligge deroppe og sole sig. Jeg fik hende heldigvis med til sidst. Okay. Hun dyppede sin fod, og hun skreg. Så kiggede vi på hinanden, og så begyndte vi bare begge to at grine rigtig meget. Ej, okay. Det er godt nok koldt. Kom, vi tager hjem. Prøv at se, hvad jeg har lavet. Vi var endelig kommet hjem fra stranden. Til dig. Og kaffe Min mor var nede og købe en kage i bageren til mig, og lavede en varm kop kakao. Det var hyggeligt. Selvom min mor kan være lidt irriterende nogle gange, mærkelig, pinlig, underlig og alt muligt andet. Når alt kommer til alt, er min mor bedste mor, man kunne ønske sig i hele verden. Så. Put mig ind til dig. Ej, altså var det bare virkelig på stranden i dag, hva'? Okay. Har du fået varmen? Det var også meget sjovt, synes du ikke? Jo.